Odense Banegård. Dagligt passerer massevis af pendlere mellem togperronerne og busholdepladserne i det, der udgør hjertet af den kollektive transport på Fyn. Men for langt de fleste stopper rejsen ikke her. De skal nemlig videre ud i byen, på arbejde eller i skole. Og denne mandag har Odense-pendlere fået det lidt nemmere end deres ligesindede i København, Aarhus og Aalborg. For fra og med denne solskinsdag er det nemlig muligt for Odense-pendlere at leje en stationscykel og få den låst op ved hjælp af mobiltelefonen. Taster sms-koden til 5209 til 1944. Det gør jeg her. Og sender den. Og derefter kan jeg låse cyklen op. Så er den egentlig klar til brug. Når jeg afleverer cyklen igen, så taster jeg det samme. Og den låser op, og jeg kan sætte cyklen på plads. Den låser lige kort tid efter låser den op, så andre ikke kan sætte cyklen ind på deres.